Vi driver i virkeligheden tre hoteller. Munkebjerg Hotel og Hotel Opus Horsens i Horsens, og så Vejlsand Hotel inde i Vejle. Nu er jeg så selv administrerende direktør for hele gruppen, men også til daglig leder her på Munkebjerg Hotel. Og vi har så besluttet, at vi lige vil, for at sige det rent ud, lave en test af systemet. Kommer det til at fungere? Kommer det også til at fungere på den lange bane? Så vi kan se både, at coatingen holder, og at rengøringen bliver nemmere, mere miljøvenlig og selvfølgelig også betydeligt bedre for vores personale. Og hvis det bliver tilfældet, jamen, så er der ingen tvivl om, at vi vil udvide til vores andre lokaliteter. Det tegner rigtig godt, det må vi sige. Vores rengøringspersonale er meget, meget glade for det, og vi ser også, at vi stadigvæk har et meget, meget højt niveau på rengøringen af værelserne. Og vi har valgt værelserne som det første heat her på hotellet, sammen med vores offentlige toiletter, fordi det er jo også et kritisk område, kan man sige, fordi folk de går på toilet, og der kommer mange mennesker derind, og der er det rigtig vigtigt, at hygiejnen også er i top. Inden vi fik coatet med det her titanium, skulle vi jo over det flere gange om dagen, fordi at det var jo lige indtil den første havde været forbi gelænderet eksempelvis. Så kunne vi jo starte forfra. Med PureTechs coating er det jo hele tiden, at det står og arbejder. Det er jo ikke fordi, vi ikke skal gøre rent, og vi ikke skal over fladerne, men vi har bare en ekstra sikkerhed i, at bakterier og virus, det bliver holdt nede. Og det får vi jo lavet nogle målinger på. Altså, der bliver simpelthen lavet nogle mikrobiologiske målinger, som så viser, hvordan niveauet er, hvor meget kan man måle. Og der har vi jo set en forbedring ubetinget efterfølgende, vi har brugt PureTech. Plus det betyder rigtig meget, at jeg ved, at vores hotelgæster, de kan læne sig tilbage og føle sig trygge.